fra F-Superligaen er nu halvvejs i grundspillet, og det med en runde, der både satte Brøndby i spidsen, bød på hat-trick i Silkeborg, gav ro til Alm i OB og sluttede af med en ægte neglebider i Aarhus. Velkommen til Rundt om Runden. Thordarson, med goal! På Mosonda, lynhurtig. Bolden klistrer til fødderne. Rundt om Storm. Mosonda er Thordarson! Det er Thordarsons første 20 minutter fra start i Superligaen. Og så laver han lige to kasser. Og det er skidt. Og det er frit. Frit løb for Thordarson. Thordarson! Ja, jeg er stadig i chok. Altså, det er noget af det mest vanvittige, jeg nogensinde har oplevet i fodboldverdenen. Det der, hold da kæft, mand. Med hovedet, venstre og højre ben. Altså, ja, ubeskriveligt. Thordarson, det er jo sådan en her, du om 30 år husker tilbage på sådan en aften. Ja, præcis. Det er det også, jeg tænker efter mit tredje mål. Jeg tænker, hvad er jeg egentlig gang i? Så ja, vi andre var også rystet. Ja, det tror jeg også. Lim, tæmmer med hoften. Tænk stort! Pletskud for Silkeborg IF. Tænk stort! Taget med Tengstedt, straffespark til Silkeborg. Og Søren Tengstedt klapper til. Selvfølgelig er det vildt dejligt at score to mål, og ja, det var super. Kan du komme lidt mere op og ringe over holdets præstation i dag end din egen? Ej, selvfølgelig er jeg også glad, men ja, det er da bare dejligt. Og så har vi en islænding, der viser vejen i dag, og så handler det bare om, at vi andre, vi skal følge trop, så det lykkes fint. Er han ikke lidt for ydmyg? Jo, det synes jeg da egentlig, han er. Det er da bare meget fint. Hold nu kæft, kom nu! Silkeborg rundt smadrer Lyngby med 5-0 i Thordarsons storkamp her på Jysk Park. Lyngby kommer helt ned på jorden, og Silkeborg starter weekenden helt i top som nummer 1 i Superligaen. Det er jo fuldstændig sygt, men altså har et pissegodt hold, spiller pissegodt, har en klasse træner. Jamen det hele fungerer bare. Det er kampe som den i eftermiddags mellem Vejle og Hvidovre, de to oprykkere, vi ser tilbage på, når Superliga-skæblerne skal afgøres til sommer. Der var livsvigtige point på spil for de to oprykkere, og det var til at se på kampens sideledning, der var præget mere af hårde nærkampe end store chancer. Derfor var det heller ikke så mærkeligt, at første chance skulle falde efter et hjørnespark. Djukic må ud i fuld længde og viser sikre hænder på Hvidovre-stregen. Kort efter kom kampens dommer Peter Kjærsgaard i fokus. Kasper Kirkegaard kommer afsted i en kontra, og han sender en Gabakoto afsted på kanten. Begge bliver nedlagt, og dommer Kjærsgaard fløjter frispark, men så blev han kaldt til VAR-skærmen for at vurdere et potentielt rødt kort. Kjærsgaard så situationen igennem og endte med ikke at give et rødt kort, men derimod frispark til Hvidovre. Hovedpersonen forklarer selv. Det første, det er, vi ind og kigge på, ja, der er faktisk en holde, og der er dermed en oplagt scoringsmulighed og rødt kort. Og så kigger vi så næste fase, der er faktisk et frispark opspillet, og dermed bliver det frisparket, vi skal tage i den situation. I en chancefattig første halvleg var det Hvidovre, der var klart mest på bolden, og da det endelig udmøntede sig i en chance, så greb de den. Christian Grego holder sin position i feltet og dirigerer smart i et indlæg fra Ahmed Ilyasovski ind i kassen med ryggen til mål. 1-0 til Hvidovre. Og så gik det pludselig stærkt. Bare 2 minutter efter viste Vejle deres styrke på hjørnespark. Saïd Asatolai dukker op ved forreste stolpe og snitter bolden i kassen. Ingen chance for Filip Djukic at Hvidovre og balance i regnskabet. Det skulle dog ikke være længe. Hele 4 minutter inden i første halvlegs tillægstid viftes Mathieu Olsen væk af Onuka i feltet. Og så kunne den stærke angriber stå klar til at hætte bolden i kassen. Vild udvikling i en kamp, der på få minutter var vendt på hovedet. Vejle tager føringen med scoringen til 2-1, mens Hvidovre endnu en gang føler sig snydt. Jeg
ser, hvad kan man sige, et tilfældigt sammenstød, som vi siger. Jeg ser en Vejle-spiller, der har fokus på bolden og kommer ind over, og så en viderespiller, der kommer ind, og så er der en kontakt. Men jeg skønner, den er tilfældig. Nu har jeg så lige siddet og kigget den efterfølgende ned igen, og det synes jeg egentlig også stemmer ind med det oplevelse, jeg har i kampen. Så det er jeg meget tilfreds med, det er skønt. Målfesten var tæt på at fortsætte. Et hovedstød fra Christian Grego hættes på tværs til Ahmed Ilyasovski, der dukker op ved bagerste stolpe. Afbrænder for få meters afstand. Den der glemmer Hvidovre Bakken ikke lige foreløbig. Vejle kom tilbage fra pausen med et mål. Forsvar føringen. En stærk defensiv gjorde det svært for Hvidovre, og det gav Vejle mulighed for at komme afsted i kontraangreb. Elvius på tværs til Engel Bakota, der afslutter resolut. 3-1, og så det for alvor sort ud for Hvidovre. På trods af det defensive udtryk, var det Vejle, der kom til chancerne i anden halvleg. Først ved Onoka, der tvinger en flot redning ud af Filip Djukic. Og så er det indskiftet Musa Djubala, der missede chancen for at lukke og slukke. Mere blev det ikke til i Nørreskoven. Vejle lukker ned og puster nyt liv i overlevelseshåbet, mens nedrykningen for alvor spørger i Hvidovre. Vi burde slet ikke være her, og vi er her. Og vi kæmper til den sidste blodstrup. Der er ikke andet for. Det skal vi gøre, og det kommer vi til at gøre. Men er håbet for at overleve blevet mindre efter i dag? Ja, det er mindre, end da vi startede. Det kan jeg godt se, men altså... Vi, som jeg sagde før, vi kæmper videre, og så må vi se, hvor det bringer os. Det giver os et godt boost. Det kan godt være OB over stregen lige nu, men der er kun spillet 11 kampe, så det tager vi, når der sæsonen er færdig. Det, der irriterer mig mest, er alle jer kloge ord, I fik ret i, at vi ikke var bedre. Så det er det, der irriterer mig allermest. Men har vi allerede fået ret i det? Har Hvidovre vist, at de ikke er dygtige nok til at være i Superligaen? Indtil videre har vi i hvert fald. Det är ju en av de verktyg man har som klubb att skifta chefstränare. Per nu har vi inte gjort det. Vi har tillit till han, annars skulle han inte vara här idag. OB, det kan alltså om 2 timer vara under nedrykningsstregen. Det kräver en sejr till Vejle, spelar samtidigt mot Hvidovre, och så ska målen också lige tippe lite. Men det är inte ett orealistiskt scenario. Här kommer Alharts, god situation. Han ska bara sparke. Det gör han också. Den ditar 1-0 till OB. OB foran i Farum og får en stund på vej ud af den store krise, og så nyder de her OB-fans, at de har taget turen, efter ellers har set så meget en tristesse. De spiller videre første gang, det gør han. Stor chance her. Villersen! Spørgsmål, han skal sparke første gang. Det er super godt sat op, og vi mangler bare at gøre det færdigt. Don Dietzson, en kæmpe fejl af målscoren, og så er det en potentiel 2-1 situation. Osman er afsted. Tilbage kommer en Charlie Nuuk. Hvor er det sindssygt godt lavet af Charlie Nuuk. Sparken bliver slået ind her. Her der, hvor det kan blive farligt. Måske her, så skal den være der. Det er den ikke. Utroligt, han ikke scorer det her, Sjælderup. I får lige præcis blokeret derinde. Selvfølgelig er der intensitet på, og selvfølgelig så er det klart, at vi bliver spillet i bund. Det tror jeg, alle hold gør her, og også i Europa kan man også se, så det er meget naturligt. Tæt på ind midt for. Godt indløb ellers af Sjælderup. Den her løber så op af Vildesen. Nej. Det kommer til at løbe ud i sandet. Altså, jeg kan mærke frustrationen. Jeg kan mærke, at de har svært ved at lave om på det her nu i Nordsjælland. Jamen, hvad skal vi så gøre? Det så godt nok specielt ud. Ole Holmgren. Får en advarsel over et rødt kort til Alm. Holdt det op. Overbærende svensk smil. Ja, det er meget smart spillet det her med hælen på tværs ind midt for. Jørgen Poulsen i vejen, hjørnespark. Ja, det var hektisk, det var det der, og... Men vi føler egentlig, at hvis det kommer indlæg, så står vi okay. Især når vi lærer os ned med 5. Og det er det, vi snakker om de sidste mange uger. Vi kan spille flere systemer nu, og det er vigtigt for et hold, og især i dag var det. Det er et mega resultat. Og ja, man kan selvfølgelig godt stadig vælge at trække stikket til cheftræner, men det vil se mærkeligt ud efter den præstation her. Det kommer man ikke i nærheden af. Hvor dejligt var det at kunne synge sejrssang dernede hos fansene. Ja, det ved være lang tid siden, så det nyder vi. Det vil vi gerne have flere af. Det var sjovt, og det er også ret for dem, du kan se, de nyder det også mere nu. Og ja, det var skønt.
Hvor meget ro tænker du, at det giver dig nu i forhold til den debat, der har været om din jobsituation? Som forrige sæson så havde vi en vendepunkt, og jeg sagde til holdet i OEN, at för att jag såg mot Lyngby att det finns en god energi och det är många ting som är goda, så sa jag okej, när vi vinner på söndag, icke om, när vi viss, icke viss, när vi vinner på söndag så är det icke för att vi kunde gå på dagen, det är också för att vi har lagt ett hårt arbete i 3-4 år, för jag syns att spelarna före de 3-4 åren hade problem, men sen syns jag också mindset har skiftet, så är vi tillbaka och lite mer sån straight on och fokuserar på våra situation. Det var mere fight end fodbold for feinschmeckere i dag i Brøndby. Kampen vinder nok ingen skønhedspriser, men det er de specielt i den blågule lejr bedøvende ligeglade med. For det var en kamp, hvor vi skulle hen til omkring den halve time, før opgørets allerførste og største chance den indtraf. Frederik Alves skulle have scoret, men brændte. Kan du forstå, hvorfor han aldrig har scoret i sin seniorkarriere, når du ser det der? Nej, der er også meget godt forsvarsspil i den. Og en tilsvarende kaliber chance er tæt ved at opstå nede i modsatte ende, men godt forsvarsspil af den omskolede vingbak Divkovic, der kommer ned og får forhindret, at en bum får afsluttet mod mål. Vi springer til anden halvleg. For første halvleg var der ikke meget nævneværdigt. Her Nikolaj Wallys, en af Brøndbys bedste i dette efterår. Men det klappede ikke for topscoreren i dag. Det her, det var en af de bedste muligheder, han præsterede. Nikolaj Wallis, der ellers har scoret 6 gange indtil videre i Superligaen. Og så meget bedre kvalitet, et indlæg fra Kevin Mensah. Lige ind i panden på Ohi, Ohi Mojanfo. Brøndby tæt på at bringe sig i front. Ohi ærger sig, og det kan man godt forstå. Han er fuldstændig fri og lige ved at passere Lukas Lund. Men det var måske et varsel om, hvad der ventede for de mange tusind tilskuere, der var mødt op i dag på Brøndby Stadion. Hovedparten af dem holder selvfølgelig med de blågule. Og her kan de se Daniel Vass med en sukkerbold af en assist til Mathias Kvistgaarden. Fjerde sæsonmål af Kvistgaarden, der i den grad også har tur i den i Brøndby. En gunstig position for hurtigløberen, der nok engang kommer på tavlen for Brøndby. Og her viser den koldblodighed, der skal til for en mål. Der er ikke noget tvivl om, at jeg har haft mange sådan nogle før i tiden, hvor jeg ikke har været så koldblodig i den situation. Så jeg har arbejdet rigtig meget med det og gennemset situationer. Så jeg var faktisk ikke lige i den her situation, der følte jeg faktisk, at den var der. Det er vel også en rar følelse at så se den gå i kassen, og det ender så også med at blive det matchvindende mål. Ingen tvivl. Det var dejligt at se, at se nettet blaffer. Det var lækkert. Det var jeg rigtig glad for. For det blev ved det ene mål i Brøndby, der kun sender hjemmeholdet mod toppen af Superligaen. Det er nok nogle af de fedeste kampe at vinde i sidste ende. Det er fantastisk at have en kamp, hvor vi spiller mod et rigtig godt Viborg-hold, der var der også problemer på rigtig mange parametre. Og så alligevel kan ende med at gå med en sejr. Det viser noget om vores trup og vores hold, og jeg synes, vi står sammen i dag, selv i svære perioder. Det er en god følelse, der i hele truppen. Vi har i en periode nu faktisk, synes jeg, har haft vores spil til at fungere og sidde rigtig godt, og vi har haft rigtig godt tempo i vores spil. I dag havde vi det svært. Vi har svært ved at finde melodien. Vi har svært ved at kreere de chancer, som vi har været vant til her på det sidste mod et rigtig velorganiseret godt Viborg-hold i dag. Så det var andre dyder, vi skulle ty til i dag, og vi var nødt til at være tålmodige, og vi var nødt til at være arbejdsomme, og vi var nødt til at slide rigtig hårdt for at komme til de ting, som vi skulle komme til. Og heldigvis så lagde spillerne alt det i det, som man skal i sådan en kamp her. Hvad siger det så om dit hold og om Brøndby, at I alligevel formår at krige den der sejr hjem? Ja, men det siger forhåbentlig, at vi er blevet mere mod en hold, at vi er blevet et hold med flere forskelligheder, vi kan stemple ind med, at vi har nogle forskellige dyder, som vi kan stole på, at vi har i holdet, og også når spillere, som vi har været vant til at se ramme topniveau og også for ligaen, ikke gør det, så har vi andre, der kan træde til, og det er jeg rigtig glad for. Så Koulibaly, der bliver holdt tilbage. Han viser sin fart. Og Simon Nordlie med en majestætisk afbrænder. En kæmpe chance. Koulibaly laver ballade i
igen. Godt spillet videre. Koulibaly, kæmpe chance. Nyt nedfald, 1-0. Koulibaly gør det selv færdigt. Randers FC's bedste giver dem en drømmestart på udebane mod FC Midtjylland, deres Marits modstander. Koblin på kanten af feltet. Han kan godt skyde udefra. Der er et dag, hvor det tager ham. Overlader han den. Bundgaard flat så forbi. Henrik Dalsgaard, 15 minutter. Er det nok til at ændre på det, I skal ændre på i den her fodboldkamp? Det vi har lavet indtil nu, det er i hvert fald slet ikke godt nok. Hvad skal I tale om? Dele. Alle for mange spillere i første halvleg, der løb rundt i deres egen lille verden den, og det gør selvfølgelig ondt, når man nu i en hel uge har forberedt sig til en kamp, og hvor man efter en rigtig stor præstation i parken, så kommer ud og leverer det her, og det var hårdt at se på. André Rømer. Paulinho, masser af folk i straffesparksfeltet. Bærst er der næsten kasse. Det er et glimrende indlæg, og det er lige ved, det lykkes. Bak til bak. Det er selvfølgelig Rudi. Det er en god mulighed. Og ind foran Fragolino. Og er det lige over? Der er kasse. FC Midtjylland har udlignet. Joe Fragolino. Fragolino-agtig kravle ind over stregen. Og den lille smule medvind, hvad var der skulle til, for FC Midtjylland bragte sig tilbage i kampen? Det er 100% frispark. Altså, jeg har begge hænder på bolden, har sparket en fri fra mine hænder, så ja. Jeg ved ikke, hvordan man ikke kan se det. Måske det ikke findes nogen vinkel eller noget sådan der. Måske nok ikke kan se det, så ja. Intelligent lavet show, der bliver sparket ned. Fordel FC Midtjylland. Dario Osorio. Osorio kække små træk. Og 2-1 FC Midtjylland. Så går det tæft. Chileneren sætter den i kassen. Og FC Midtjylland er flyvende igen. Hvad bliver der sagt i pausen? Vi får en god sviner derinde, som vi fortjener. Og får at vide, at vi ikke vil det nok, og de vil det med os. Og det synes jeg er rigtigt. Olsen kigger op efter O'Day. Han ligger her. Kallesø. Godt taget med. Kallesø. Efter Kompli. 2-2. Klassemål af Randers. Og til sidst er kaptajnen i position til at hætte dem tilbage på pointhøjde. Højt indlæg kommer mod Paulinho, der svinger venstrebenet, rammer stolpen. Og Karlgren har nallerne på igen. Det er lige nøjagtigt nok til at holde FC Midtjylland fra en ny føring. Det var alt for dårligt FC Midtjylland. En kamp i store hele træk under al kritik. Selvfølgelig er det altid tilfredsstillende, at vi kommer ud med noget mere i anden halvleg, også noget bedre. Men det ødelægger stadigvæk det store indtryk, at den første halvleg, den var under al kritik. Men lige nu i hvert fald er pladsen Kasper Hansen, og de kan altså ikke rigtig få sat kampen. De vil i gang, Kæm. Ja, det vil de. De er klar. Sådan. Nej. Det er faktisk Majmo, der står dernede. Og... Ej, Michael Andersen kan heller ikke en skudfinde det to gange. Og igen. Altså, jamen, det er jo halvkomisk det her. Bare det åndssvagt. Men sikke start. Ja. Så er vi der. Så kører vi. Kæmpe fejl her, Alivej Poulsen. Ja, det koster ikke scoring, men det er katastrofalt, det han leverer dernede. Nikolaj Poulsen lige ved at koste et mål her. Ja, det er en skidt start, han har fået på den her kamp. Her kommer det igen. Igen lærer med et super løb, og også godt sat op. Vi har reddet på stregen. Tæt på 1-0. Klarsson. Mølge Lucy og lærer det er et godt angreb. Ja, det er så tydeligt at se, det er noget, som bare er direkte taget fra træningsbanen, det her. Og plads til Gonsalves. Ting er, bryder man nedfaldet til Rooney. Det bliver højbenet, og det er en stor mulighed her til Joe Gonsalves. Oppe fra Jelerts. Godt med derude. Jelerts. God energi. Det er fremragende løb, han tager det her. Høje bakken. Og Jesper Hansen kan ikke få det væk. Tæt på drop her, Jesper Hansen. Stor usikkerhed hos første keeperen. Oj, ja. Det er fremragende ting, at Elias Jelert over på højre flanken. Glimrende hjørnespark. Thomas Bæk, der har han tyndt, og det er et super spark af Tobias Bæk. Det ligger fremragende derinde, og vi også hældet
tæt på her af Tinger. Det er bare et kæmpe våben, vi har i AGF. Godt lagt af Klarsson til Mikling, der driver det frem. Jesper Hansen kan ikke holde bolden, og den bliver så kvirret tæt under mål. Godt drev, han kommer med her, nordmanden. Refbæk. Godt set aflevering, og så er der mulighed her for AGF. Patrick Mortensen til Michael Andersson. Afslutte lang hjørne, men overplacerer sit spark. Mortensen direkte frem mod Janne Sæder, så har han friløber. Tyskeren skal score til første mål for AGF i Superliga. Det skal! Så kom forløsningen for Janne Sæder. Det er lige præcis det her resultat, de hungrer efter. AGF, et mål i åbent spil, og måske en sejr mod landets stærkeste fodboldhold, dyreste fodboldhold. Ja, det er en fantastisk aflevering, han får. Han viser rigtig god fart, Janni Sæder. Så er det med afslutninger, den driller Jesper Hansen derinde. Ikke, der er mange, der forventer en afslutning herfra. Landskampspause, kig på en stilling, hvor Brøndby ligger nummer 1. Ja, det er, der ligger den godt ind. Nedfaldet, her kommer et fremragende udligner, det bliver ikke. Højst sandsynligt, tre nederlags træk. Derimod 1-1 måske i Aarhus, og det er suverænt sparket ind af Rasmus Falk. Kongemål her af midtbanespilleren. Og ryster. Det skidt derud. Så en hård takle her til sidst. Dix og Andersson i græsset. Han bliver, hvis vi ser den her, bliver han altså præsenteret for en advarsel nummer 2. Kevin Dix fik altså en advarsel for at brokke sig for små 10 minutter siden. Og Hansen lægger den, og der bliver ikke tid til at sparke den ind. Det ender 1-1 her i Aarhus. En runde, hvor der faktisk var lige så mange sejre til bundholdene som til topholdene, giver denne stilling ved halvvejsmærket i 3F Superligaens grundspil. Og hvem der så ender med at lægge nummer 1 efter 12. spillerunde, ja, det får vi først svar på den anden side af landsholdspausen.